Når du arbejder med brand- og sikringsteknik, så er du vant til at skulle tænke på alt fra detektion, sikkerhed, risiko osv. Det er alle sammen områder, hvor man kan bruge kunstig intelligens, og derfor glæder jeg mig super meget til at komme til eventen her og fortælle om AI og ikke mindst gøre det jordnært. Mit navn er Jonathan Løv. Jeg er serieværksætter, så startede jeg den første virksomhed herhjemme inden for det, man kalder generativ AI. Men jeg er faktisk slet ikke så optaget af teknologien. Jeg er langt mere optaget af, hvordan jeg kan hjælpe jer med at bruge det, gøre det jordnært allerede i morgen. Jeg kommer til at snakke om både de lavt hængende frugter, det er de måder, hvor I kan bruge AI i morgen i hverdagen til at gøre ting smartere, hurtigere og bedre. Og så skal vi også kigge på nogle af de højt hængende skatte. Det er der, hvor I kan udvikle forretningen, bruge AI til innovation og sidste ende få en endnu bedre bundlinje. Jeg håber, vi ses.